Mit navn er Albert, og jeg vil fortælle lidt om relativitetsteori i dag. Først vil jeg redegøre for antagelserne bag teorien og give eksempler på samtidighedens relativitet. Yes. Antagelserne bag teorien er relativitetsprincippet, som siger, at alle fysikkens love er ens for to observatører, der bevæger sig med konstant fart i forhold til hinanden, og at lysets fart er absolut. Så er der samtidighedens relativitet, hvilket vil sige, at tiden, hvor noget sker, ikke altid samtidig for to personer med forskellige fart. For eksempel, du har en person i et tog, han sender lys ud i den ene ende og lys ud i den anden ende, de rammer begge to væggen samtidig for ham og går tilbage samtidig for ham. Perfekt, alt er godt. Så har vi en person på perronen, han kigger på det, og han ser lidt anderledes. For ham så ser det ud som om, at den her lysstråle, der flygter væggen, fordi toget den kører den her retning op. Så flygter væggen væk fra lysstrålen, derfor så kommer lysstrålen senere hen til væggen her, end lysstrålen her, hvor væggen den går imod lysstrålen, så derfor så rammer den væggen først. Og så er der selvfølgelig den modsatte effekt, når lysstrålen skal tilbage igen, så er det lige pludselig den her lysstråle, som kommer hurtigere hen imod manden, og den her lysstråle, som kommer langsommere hen imod manden. Så lyset rammer ultimativt set fra begge to, manden med det samme tid. Det er bare, hvordan de kommer derhen, der er forskellige for dem. Så vil jeg fortælle lidt om at udlede nogle formler for tidsforlængelsen og længdeforkortelsen. Ja. Jeg vil gerne bestemme, at tidsforlængelsen skal beskrives som perronobservatørens tid er den samme som egentiden, altså ham der står i det tiden, egentiden, divideret med kvadratroden af 1 minus v over c i anden. Smukt. Det er det her, der skal bevises. Yes. For at gøre det, så opstiller man en lille teoretisk situation med et lysur, hvor at der er et lysur, der står lodret. Det laver sådan nogle tiktokker, hvor at lyset går op og ned, så det er et tiktok. Og for egentiden, så ser det ud som om, at et tiktok tager 2 gange lysurets længde over lysets hastighed. Det er så lang tid, det tager for et tiktok. Men for perronpersonen, så ser det ud som om, at det tager, så er der forskel på, så ser det ud som om, det tager 2 gange lysets længde over, ikke lysets hastighed, men lysets fart i lodret retning, fordi for personen på perronen, så går lyset i lysuret slet ikke lodret op og ned. Nej, det kører også til siden med uret. Så i virkeligheden så laver lyset, det laver sådan en her lidt sidelæns bang, hvor at det her er lysets hastighed, og det her er togets fart. Og det giver den samlede bevægelse på det her. Så vi skal finde lysets fart i lodret retning. Vi kan se, det er en ligevinklet trekant, så man kan bruge Pythagoras. A i anden plus B i anden er lige med C i anden. For at finde, men vi har allerede C i anden, det er den her, så vil vi gerne finde A i anden. Så vi isolerer A i anden, og A i anden er jo bare minus B på begge sider. Så vi får, at A i anden er lige med C i anden minus B i anden. Wow. Og B er i det her tilfælde V, så der kan være det på den der. Så for at få den normale A, eller A ikke i anden, så skal man bare sætte C minus V, C i anden minus V i anden i kvadratrod, og det er så den lodrette fart, og det er den fart, vi er interesseret i her. C i anden minus V i anden. Wow. For at få den, for at komme videre herfra, så for at komme hertil, for at få det her resultat, så sætter vi C uden for en parentes dernede. Så vi skriver T er lige med 2 gange L over kvadratroden af C i anden gange parentes 1 minus V over C, og det hele i anden. Smukt. Det kan jeg altså gøre, fordi at hvis du ganger C i parentesen, så bliver det bare C gange 1 er C i anden gange 1 er C i anden, og C i anden gange V over C i anden bliver bare V i anden, så det ender bare med at stå C minus V i anden, som der bør. Så kan vi så også gøre flere funky ting, fordi at kvadratroden af C i anden er jo bare C. Så vi kan sætte ud af kvadratroden og bare kalde den C. 2 gange L bang er lige over C gange kvadratroden af 1 minus V over C
i anden. Sådan. Og nu, hvor vi har C herude, så kan vi bare så kan vi så ændre, hvad der står heroppe. Og så 2 gange L. Og den har vi herfra. T0 er lige med 2 gange L over C. Vi kan omskrive den, så det bliver til T0 er lige med 2 gange L er lige med T0 gange C, som vi ganger med C på begge sider. Og det kan vi så skrive heroppe i stedet for, at C gange T0, sådan der. Og så kan vi få serien til at gå ud med hinanden. Og så har vi til sidst, men sanden om ikke, at T er lige med T0 over kvadratroden af 1 minus V over C, bang bang, i anden spuk. Yes, og der har vi altså formlen for tidsforskellen. Det er dejligt. Man kan også skrive den her som T0 gange 1 over kvadratroden af 1 minus V over C i anden. Og det kalder man for gammafaktoren. Så man kan bare skrive T0 gange gammafaktoren. Hurra! Og den er jo baseret på det her Pythagoras halløjsa, så den er fyldt med de her heltallige løsninger. For eksempel den her 4, 3, 5, hvor et 4 enden gange 3 plus 3 enden lige med 5 enden. Det kan man så bruge til at sige, at hvis farten nu er lige med for eksempel 3/4, så har vi 4 og 3 fra 3/5, 3/5, så har vi ligesom 3 og 5 fra den her fine heltallige løsning. Så kan man så bliver gammafaktoren altså lige med den her ret fine 5/4, som også begge to er fra en heltallig løsning. Og det kan man faktisk også godt bevise. Hvis du nu har t er lige med t0, som er 10 sekunder måske, over kvadratroden af 1 minus, og 3/5 er jo 0,6 gange c over c. Bang, bang i anden alt sammen. C gået med c, vi får lige pludselig, at 10 over kvadratroden af 1 minus 0,6 i anden, som jo så faktisk er 0,36. Og det bliver jo så bare til, at det bliver kvadratroden af 0,64. 10 over 0,64. Og kvadratroden af 64, whoopty-doopty, det bliver til 10 over 0,8. Og det bliver lige med 1,25. Wow, og 1,25 er jo mensanten lige med 5/4, så der kan man se, hvis du propper noget heltalligt løsningshalløj ind i farten, så får du også en gamma noget ud af det, eller noget heltalligt forhold ud af det. Smukt. Så vil jeg lave et bevis for længden. Og der siger vi på et ham her, og grader ham her. Yes. Jeg vil lave bevis for længden, og beviset er som følger. L er lige med L0 gange kvadratroden af 1 minus V over C, alt sammen i anden. Yes. For at bevise det, så har vi en situation, hvor vi har 2 lysure i et var 1. Vi har 2 lysure. Vi har det gode gamle lodrette lysur, som vi snakker om derovre, men vi har også et vandret lysur, og de 2 lysurer, de skal være synkrone. Og det er de også for, ham med egensiden. Han ser det bare som om, at lyset er 2 gange L over C, og man kommer frem og tilbage, men for ham, der står på vrangen på, så er det en helt anden situation, der udfordrer sig. Nemlig, der er en t frem, som er meget anderledes fra t tilbage. Altså tiden frem er meget anderledes fra tiden tilbage hen lysuret, fordi at tiden frem, som er jo en enkelt længde over farten, som er lysets hastighed, men det er faktisk minus togets hastighed, fordi tiden frem, der flygter togvæggen, eller urenden, som er i den retning, den flygter væk fra lyset. Og
i t tilbage, der har vi den præcis modsatte situation, hvor at togvæggen eller urvæggen løber lyset i møde. Det giver altså os en t total, eller hvad man kan sige på L over C minus V plus L over C plus V. Ja. Og for at lægge de to sammen, så er vi nødt til at gange nævnerne på hinanden og på tællerne. Og det gør vi så her, hvor vi siger, at L gange C plus V over C minus V gange C plus V plus L gange C minus V over C plus V gange C minus V. Smukt. Så kan vi lægge det hele sammen, og det eneste, der rigtig sker, er, at de her to V'er går ud med hinanden, og det efterlader os med 2 gange LC, der er 2 L'er, der er 2 C'er, over C i anden minus V i anden. Fordi det her det bliver til C minus V i anden, og det kan vi bevise ved at sige, at C gange C og C gange V, og så V gange C og V gange V. C gange C bliver C i anden, C gange V bliver plus CV, så har vi V gange C, det bliver minus VC, og så har vi V gange V, det bliver minus V i anden. Plus CV går ud med minus VC, og det efterlader os bare med en fin C i anden minus V i anden. Og når man lægger nævnerne sammen, så sker der ingen ændring, så det bliver bare C i anden minus V i anden. Smukt. Så vil vi gerne have den til at ligne mere. Så kan vi gøre nogle sjove ting med den også. Vi kan sætte sædet uden for parentes. Så vi får 2LC bang over C i anden parentes 1 minus V over C i anden. Logikken er den samme. Hvis du ganger C ind i det her, så får du C i anden minus V i anden, ligesom vi gjorde sidst. Og nu hvor du har C i anden uden for parentesen her, så kan du også bare dividere med C i anden på begge sider. Og så får du altså, at 2L over C over 1 minus V over C i anden. Det er det, du får. Så det er altså det vandrette tidsur. Så for at finde længde, for at få formlen for længdeforskydelsen, så er vi nødt til at tage det vandrette og det lodrette tidsur, og de skal så altså være synkroniseret. Så vi tager det vandrette, som vi har her, som er 2L over C over 1 minus V over C i anden. Minus V over C, det hele i anden. Smukt. Og det skal altså så være lige med det, som vi fandt her sidst, nemlig at for det lodrette ur er det t er lige med t0 over kvadratroden minus 1 minus v over c i anden. For at få det til at ligne det, vi lige har fundet ud af lidt mere, så tager vi vores gode gamle formel her. T0 er lige med 2 gange L over C, og så erstatter vi 2 gange L over C. Vi erstatter T0 med 2 gange L over C. Så det vi får er i virkeligheden, at 2, det er faktisk også vigtigt at sige, at det er 2 gange vores egenlængden. 2 gange egenlængden. Ikke? Så vi får 2 gange egenlængden over C over kvadratroden af 1 minus VC i anden. Smuk. Så skal vi få de to til at gå, så skal vi isolere L. Så vi kan starte med at sige 2 og 2, og C og C går ud med hinanden. Og så ganger vi så den her parentes 1 minus
v over c parentes slut i anden. Det ganger over på den anden side. Så vi får, at L er lige med altså her, L0 over kvadratroden af 1 minus v over c i anden. Smukt. Gange 1 minus v over c. Og det hele igen. Så vi har faktisk det samme stående. Sådan der. Vi har det samme stående her og hernede. Her er det bare kvadratroden, og her er det ikke med kvadratroden. Og så bruger vi den her lille finurlige regel, at a over kvadratroden af a er egentlig bare det samme som kvadratroden af a. Og det gør vi også her. Så det giver os, at L er lige med L0 gange kvadratroden af 1 minus v over c i anden. Og det er minsandten ikke det vi vil finde frem til her. Hurra! Så det virker. Så vil jeg lige slutte af med en lille fin med at forklare og redegøre for, at myoner kan nå ned til jordoverfladen set fra myonen og set fra jorden. En myon, det er sådan en tung elektron, der henfalder på 2 mikrosekunder, og som skabes i af kosmisk stråling i atmosfæren i 9 km højde. Bevæger sig med nær lysfart. Men der er et lille konundrum her. Vi kan måle dem på jorden, men hvis man kigger på tallene, så burde vi ikke kunne, fordi at 2 mikrosekunder gange lysets hastighed, vi er rundt og til lysets hastighed, det giver os maksimalt, hvis vi nu trækker minus 10 minus 6 ud med det her, så får vi 10 anden, og så får vi 2 gange 3, det er 6 gange 10 anden, det er 600. Det giver os at max, og det er jo så sekunder, der går ud med meter i sekunder, sekunder går ud sekunder der, så vi får meter. Så de traveler altså at max 600 meter, og de skal altså rejse 9 kilometer, før de kommer ned på jorden, så vi kan måle dem. Så hvordan er det, vi kan måle dem? Jo, så er det. Det er fordi, at de bevæger sig så nær lysets hastighed, at de har en gammafaktor på omkring 15. Hvilket vil sige, at for i deres øjne, så er det de måler længden. Vi siger, at vores atmosfæres tykkelse er 9 km. Men for myonernes AC, så er den faktisk 9 divideret med gammafaktoren 15, altså 0,6 km. Så der er altså noget længdeforkortelse der. Så de kan godt, for dem at se, kan de godt gå ned på dem. Og vi har en helt anden point of view. For os at se, så lever myonen meget længere, end den selv tror, den gør. Myonens indre ur siger, at den kan højst leve i 2 mikrosekunder, før den henfalder. Men hvad vi oplever er, at den faktisk lever 2 mikrosekunder gange 15, altså 30 mikrosekunder, før den henfalder. Da 30 er 15 gange så meget lang tid som 30 mikrosekunder, er 5 gange så lang tid som 2 mikrosekunder, så kommer det altså 15 gange så langt, og det vil så sige 15 gange 600 er 600 meter er 9 km. Ja. Og derfor så kan den komme hele vejen ned. Yes, det var det.